Oppositionen kommer der værdige udfordrer. Mogens Lykketoft har været med i dansk politik i mange, mange år. Og Mogens Lykketoft har beklædt nogle af de virkelig stærke ministerposter. I den regering, som Nyrup havde i små 10 år, fra 1993 til november 2. Der er nogen, der har efterspurgt ungdomspolitik i den her valgkamp. Noget af det, som jeg synes er det mest interessante, hvis man er ung i dag, det er, om der er et parti, der vil en bæredygtig fremtid. Fordi ellers er der en regning til jer om 10 år, om 20 år, når der er nogle af jer, der sidder i Folketinget, nogle af jer, der er ledere, nogle af jer, der er lærere, nogle af jer, der er ingeniører i private virksomheder. Og derfor så går Det Radikale Venstre til valg på et grundlag, som hedder bæredygtig fremtid. Der er tre ting. Det første, det er selvfølgelig vores klima. Jorden, den sveder i øjeblikket. Det er umuligt at gøre andet end at acceptere 2% temperatur, 2 grader temperaturstigning, men vi kan faktisk forhindre, at det bliver værre. Og jeg har ikke været nede i de tomme, tykke rapporter, som FN udgiver, men det har vores energiordfører dykket fuldstændig ned og kommet op igen. Og det, han siger, det er, at der er et godt budskab, og kun et. Og det er, at hvis vi gør noget nu, så kan vi vende udviklingen. Hvis vi lader være, så går det galt. Og derfor så foreslår vi en grøn skattereform, hvor vi får højere skat på forurening og lavere skat på arbejde. Vi foreslår energireformer, så vi får meget mere vedvarende energi, så vi kan lave grønt brint, sådan at nogle af de biler, som I kommer til at køre i om 10 år, de bliver CO2-neutrale. Vi foreslår, at vi omlægger store dele af vores land til økologi, og at vi sørger for, at al den kemi, vi omgiver os med, ikke påvirker os negativt i forhold til blandt andet vores evne til at få børn. Hvis ikke vi løfter den udfordring, så er det en helt anden fremtid, I har foran. Det er det første. Det andet, det er, at hvis vores samfund skal fungere, så må det fungere med udgangspunkt i, at der er tillid til, at hver enkelt af os vil gøre det, vi gerne vil. At jeres lærer går på arbejde sådan set med lyst til at sørge for, at I kan blive klogere i løbet af dagen. At I møder her på gymnasiet, fordi I gerne vil gennemføre den her uddannelse, fordi I gerne vil blive i stand til at tage også en videregående uddannelse. Den tillid skal være udgangspunktet for den måde, vi organiserer vores samfund på. Og dermed er også sagt, at noget af den centrale styring, som har lagt sig ned over den offentlige sektor de senere år, den vil vi gerne have taget væk. Fordi vi tror, at I har ressourcer, og at mennesker rundt omkring i Danmark har ressourcer, til at tage et ansvar for, hvordan tingene skal være sammen med hinanden, sådan at det kan blive et anderledes land. Og det tredje punkt i en bæredygtig fremtid, det er en anstændig udlændingepolitik. Fordi man skal måle et land på, hvordan det behandler nogle af de svageste i landet. Og nogle af de svageste i det her land, det er de mennesker, som kommer hertil for at søge beskyttelse. Og vi ved, at det, der nedbryder dem, det er ventetid. Det er passiv ventetid. Og noget af det, som vi er enige om heroppe, tror jeg, det er, at det er godt at arbejde. Og det er godt, at der er stor beskæftigelse. Fordi det at arbejde, det er med til at give identitet. Det er med til at sørge for, at man har perspektiv. Og derfor er der en helt central ting i forhold til en bæredygtig fremtid. Det er, at Danmark også viser, at vi kan behandle de mennesker, som kommer her og beder om vores beskyttelse. Fordi de er forfulgt. Fordi de risikerer deres liv, hvis de var blevet, hvor de var. At vi behandler dem på en sådan måde, at hvis de skal tilbage, fordi der ikke er grundlag for at give dem asyl, så kan de rejse tilbage som velfungerende mennesker, velfungerende familier, i stedet for nedbrudte familier. Og de mennesker, som bliver her, fordi de får asyl, fordi de er forfulgt, at de kan gå i gang med integrationen med det samme. Og det er jo danske værdier, og det er det, der er en bæredygtig fremtid. Ansvaret for vores klima og vores natur, tilliden mellem mennesker, som bygger det her land, og en ordentlig måde at behandle nogle af de aller svageste mennesker på. Hvis vi kan det, så kan vi også levere en fremtid for jer, som I kan tage et medansvar for, hvor vi ikke efterlader en kæmpe regning til jer. Og vi kan også gøre det på en sådan måde, at vi ikke efterlader en kæmpe økonomisk regning til jer. Og derfor så skal der jo tages økonomisk ansvar i de her tider. Også i forhold til, at den grønne skattereform, jeg talte om i udgangspunktet, den skal være fuldt finansieret,
Og den skal selvfølgelig også være grundlag for, at flere gerne vil arbejde i det her land. Ligesom vores reformer skal være grundlag for, at flere gerne vil komme og arbejde i det her land. For jo flere, der er med til at arbejde, jo bedre går det her land, og jo mere bæredygtig fremtid får vi. Og det er egentlig ungdomspolitik. Det er en bæredygtig fremtid. Tak for ordet. Så var det Mogens Lykketoft, Socialdemokratiet. Tak skal I have. Det tager min taletid. Når jeg hører fra Grete Vestagers indlæg, så er jeg jo bekræftet i, at det var ikke noget tilfælde. Vi sad sammen i regeringen i en lang god årrække, hvor vi bragte Danmark den første og større bid fremad mod større bæredygtighed, høj beskæftigelse og orden i økonomien. Og jeg håber, at der kan komme ud af den valgkamp, vi nu er i gang med, at det eksperiment kan blive genoptaget til gavn for Danmarks fremtid. For jeg er meget enig i, og jeg tror, I især klasse er enige, at der er alt for lidt fokus i denne valgkamp på det, som er de store, globale, langtgående udfordringer. Og alt for meget navlepilleri hjemme i Danmark. Det handler, som Margrethe også sagde, det handler om klima og miljø. Det handler om at få en regering, der ikke bare snakker om det, og som hvis ledende medlemmer bare for et par år siden lavede krig med det der med klimapolitikken og gik rundt og holdt Bjørn Lomborg i hånden. Det er heller om at få en regering, der ikke bare nu begynder at sige noget pænt om det, men også gør noget ved det, også gør klart, at hvis vi skal løse vores del af den globale udfordring, så er det noget, der koster, så er det noget, der kræver ofre, så er det noget, der ikke kommer af sig selv. Det handler om udenrigspolitik i bredere forstand, som vi taler meget lidt om i den her valgkamp, men hvor jeg mener, at der er brug for, at Danmark, der er langt mere i front i retning af at insistere på at arbejde for med al vores kraft, stærkere europæisk samarbejde og stærkere europæisk stemme til fordel for internationalt forpligtende aftaler, når det gælder klima, når det gælder nedrustning, når det gælder konfliktløsning på en anden og mere fornuftig måde end den, der har præget amerikansk og dermed global udenrigspolitik under George W. Bush. Vi har brug for en udenrigspolitik, hvor vi siger, ja, vi er USA's partnere og allierede, men vi ønsker et stærkt europæisk indspark, og vi er under ingen omstændigheder fortsat lakaj for en politik, som den George Bush har stået. Så er der den endelige velfærd. Det kan der siges meget om. Socialdemokratiet har fremlagt en masse initiativer for, hvordan vi kunne gøre de næste 10 år. Men grundlæggende handler det om, at der under denne regering, som nu skal afløses, har været for meget fokus på det private og for lidt på det fælles. Og jeg er overbevist om, at de allerfleste danskere ønsker, når de efterhånden har fået så stor en fremgang i deres private levestandard, at hospitalerne, skolerne, børnehaverne og hjemmehjælpen fungerer bedre, at vi bruger flere kræfter på det. Og de vil hellere vil have det, end de mellem 50 øre og 3 kroner om dagen, som regeringen laver i skattelettelse i 2008. Det er jo latterligt. Lad os vælge velfærden, og lad os gøre klart, når man snakker om at få folk til at arbejde mere, det er jo svært for mig at se, at de fleste danskere kan arbejde meget mere, end de gør. Men hvis man tror, det er en god idé, så kunne man jo passende bruge nogle flere penge på at få den kollektive trafik til at fungere, så vi kunne komme frem og tilbage på arbejde. Så kunne det være, at vi ville være der lidt længere med glæde, fordi vi kunne komme hjem samtidig, som vi plejede. Så kunne det være, at man skulle gøre noget mere for, at folk kunne få deres børn i vuggestuen, når de havde brug for det. Så kunne det være, at man skulle gøre noget mere for, at folk ikke blev langtidssyge af deres arbejde og deres arbejdsmiljø. Så kunne få flere folk i arbejde. Men det kræver jo, at man investerer i velfærdssamfund, i stedet for at lægge nogle latterlige skattelettelser ud på mellem 50 øre og 3 kroner om dagen, som den her regering har gjort. Der må vi tænke os at aflyse, og til gengæld gøre noget ved alt det andet, jeg har talt om. Tak for ordet, forslag. Socialister, så skal I ikke stemme på det konservative Folkeparti. For det er ikke den vej, vi vil. Vi vil et samfund, som går i en anden retning, end det socialisterne vil.
Det som i virkeligheden blandt andet er spændende at tale om, når vi snakker ungdomspolitik, det var også lidt det, Margrethe var inde på, det er jo ikke mindst, hvordan vi sikrer, at Danmark kan være et samfund, hvor vi har en god velfærd også i fremtiden. Man varetager snævre interesser. Politikere er kyniske, onde eller bare slet og ret dumme. Og man skal sidde så tæt i klasselokalerne, at det er svært at trække vejret. Og som synes... Hvad er det for et samfund, vi vil have? Hvad er det for en fremtid, I vil have? Det er nemt valg. På den ene side står der intolerance, nedslidning af vores miljø og klima, og en her og nu politik, der lefter for den, man hurtigst muligt kan lefte for. På den anden side, der er tolerancen. Der handler det om at satse på miljø og klima. Det handler om at satse på fremtiden. Det handler om at satse på jer. Det er det valg, I står i. Det er jo fair nok. For vi står over for en enorm stor global udfordring. Vores klimaproblem er ikke et, vi bare kan lukke øjnene for. Jeg har lagt mærke til, at samtlige politiske partier i Folketinget er begyndt at nævne klima i flæng. Men jeg synes også, at I skal være opmærksom på, hvad der i virkeligheden er sket de sidste 6 år med den her regering. Den her regering har valgt, at vi ikke skulle fortsat investere i vedvarende energi i Danmark. Den her regering har bevidst valgt, og sige, at miljøområdet, det er ikke noget, vi vil prioritere, for vi har enormt travlt med det, Socialdemokraterne og SF lavede for altid, det skal ødelægges. Det var nærmest en prioritet, da den her regering kom til. Så det er simpelthen bare, fordi klima er kommet på mode, og alle vil selvfølgelig gerne med på vognen, det kender jeg også godt selv. Men jeg synes, at man skal lade faktor rumme og være det, der er centralt. Der er ingen tvivl om, SF har hele tiden diskuteret klima, vi har hele tiden gjort opmærksom på, at det er et stort problem. Og det er fordi SF er Danmarks grønne parti. Vi har 3 områder på klimaområdet, vi mener, vi er nødt til at gøre noget ved. For det første er det sådan, mange af os har oplevet, at vi har haft en tør sommer. Eller nogle steder har man haft en ganske våd sommer i Danmark. Men det er jo ikke bare et problem for os her nu. Det er også et problem for vores børn, vores børnebørn og vores oldebørn, hvis vi ikke gør noget problemer. Og det er også et problem et andre steder i verden allerede nu. Når vi snakker om Uganda, Ghana, Indien, Seychellerne, de oplever det nu. Og det er ikke bare sådan, at de siger, at det var spændende, det regnede lidt mere i dag. Nej, de bliver oversvømmet. De er nødt til at flygte, og det skaber nye problemer. Det skaber krige rundt omkring i verden. De fleste af jer har sikkert hørt om Darfur-problemet. Der skyldes en krig i virkeligheden om vand. Der er en masse flygtninge på et område, fordi de har været nødt til at flygte på tørke. Nu slås de så om vandet det sted, hvor de kommer hen. Det er simpelthen på grund af klimaforandringer. Klimaforandringer, som vi har været med til at skabe på grund af den måde, vi lever på. Derfor er vi nødt til at tage ansvar. Og jeg ved, at jeres generation, modsat tidligere generationer, I vil gerne tage det ansvar. Og det kræver noget. Det kræver, at vi gør noget ved trafikken. Det kræver, at vi gør noget ved vores energi. Når så kigger på, har den her regering i virkeligheden gjort noget for trafikken i Danmark? Ja, man har i hvert fald lavet nedslidte spor, og man har ikke gjort noget ved det. Man har ikke ligefrem gjort det enormt fedt at køre med kollektiv trafik. Nu tror jeg ikke, at Lars Barfod og Claus Hjort Frederiksen bevæger sig særlig ofte ude i den kollektiv trafik. Det gør man ikke som en minister. Men alligevel, os der stod ude på banerne i går, ved jo, at alle togene var forsinket. Togene op til Nordsjælland var over 1,5 time forsinket. Og det var, fordi at der var nogle spor, der var nedslidte. Jeg synes, det er interessant, at sporet fra Lyngby til Hillerød konsekvent altid er nødt til at være 5 minutter langsommere end alle andre tog i landet, fordi de ikke har sikkerhedssystem. Man må kun køre 50 km i timen på sporet. Alle andre steder i Danmark må man køre 120 på S-togsnettet. Det er sådan nogle ting, som regeringen ikke har valgt at prioritere. Det er fair nok, men det er noget, SF vil prioritere. Vi vil prioritere en billigere og en bedre kollektiv trafik, så folk har mulighed for at komme rundt. Og så på energiområdet. Denne her regering valgte som noget af det første at stoppe investeringerne i vindenergisektoren. Det var et eventyr. Det var en mulighed, vi havde i en international konkurrence. Vi kunne afsætte vindmøller. Hvad sker der nu? Jo, det er interessant at se et statslig virksomhed som Dong Energy, det var ejet af alle os, vælger i stedet for at investere i England og Tyskland, når de skal i gang med at sætte vindmøller op. For det kan bedre betale sig. Det kan simpelthen ikke betale sig at investere i Danmark, fordi den danske regering har gjort det så ufordelagtigt. Det viser bare,
at man skal have facts på bordet. Det er fair nok, at I ikke vil gøre noget ved det, men at være med at lige pludselig, nu kommer der en valgkamp, vi skal også have fat i de unge, og kvinderne kan vist også lide noget med klima, så vil vi gøre noget ved det. Den her regering har haft 6 år. Det er nok. Vi har brug for en anden dagsorden. Vi har brug for en anden politik. Hvis vi ønsker at gøre noget ved klimaet og miljøet, så skal vi have en ny regering, og det skal være det nu. Tak for ordet. Så har jeg et spørgsmål. Er det ikke et farligt eksperiment, eller Dansk Folkeparti og Nye Alliance arbejder sammen? Mit togkort i dag koster 420 kroner. Hvis det var i år 2001, kostede det 250 kroner. Det er en stigning på 40%. Hvorfor regeringen fjernede taksttilskud, som oprindeligt var ment til, at der skulle sænkes priserne på kollektiv trafik? Hvad er det, I vil gøre for os, der bruger kollektiv trafik, og studerende? I første omgang var spørgsmålet jo rettet til de to fra regeringspartierne, så ja. Men i første omgang skal vi lige få et svar fra jer. Hvem har lyst? Jeg siger det med eksperimentet først. Nu var det egentlig ikke mig, der startede med at kalde det eksperiment. Det var Mogens Lykketoft, som sagde, at man gerne ville fortsætte eksperimentet. Men jeg vil sige, at nu anbefaler jeg jo hverken, og du siger så, at det ikke også eksperiment at arbejde sammen med Dansk Folkeparti og Ny Alliance, i hvert fald på én gang. Og så vil jeg bare sige, at jeg anbefaler jo ikke at stemme på hverken Dansk Folkeparti eller Ny Alliance. Jo mere man styrker det konservative Folkeparti, og du skal ikke reklamere for Venstre, men også Venstre, jo bedre kan man jo være sikker på at fortsætte den politik, som der er i dag. Fordi hvis vi får en VK-regering, så vil den kurs og de initiativer, der bliver taget, jo være dem, som vi har lanceret i Alliance, og så vil vi blive engangsforestillingen i Folketinget. Derfor så er jeg meget optaget af, at vi nu prøver at samle alle de partier, som faktisk er dødtrætte af Dansk Folkeparti, ikke bare for at mindske deres indflydelse, men at sørge for, at de absolut og aldeles ikke har noget at skulle have sagt i den kommende valgperiode. Det er talt som muligt. Så vil jeg bare sige om... Den brede forlig, regeringen har lavet. Jamen, den statistik kan man jo kun lave med overbevisning, hvis man lader spørgsmålet om, det skal være krig eller fred, spørgsmål om finanslov, økonomi, ressourcer og velfærd, være lige meget værd med lov om bekæmpelse af flyvehavre. Så kan man lave den form for statistik. Men sandheden er, at de store spørgsmål, der har regeringen lavet en blokpolitik, vi ikke har set i nyere tid, alene sammen med Dansk Folkeparti. Og det er det, vi skal have brudt op på. Claus Hjort har en lille bitte bemærkning til det, og så er det Margrethe Vestager, og det er efter Pia Olsen. Bare for at vise Mogens smuk diskussion. Sidste år indgik vi et velfærdsforlig, der forringede efterlønnen, der førte 1% af bruttonationalproduktet fra sociale ordninger over til investeringer i forskning, innovation osv. med 179 af Folketingets 190 mandater. Hør nu her, det er en kæmpe historie, der rækker langt frem, og så siger Mogens, at det kun er flyvehavre, vi vedtager med brede flertal. Det er direkte forkert. Så er det Margrethe Vestager. Det er der, hvor man skal høre efter. Det er der, hvor vores værdier de bliver sat på spil. Og den mest alvorlige beslutning, Folketinget overhovedet kan træffe, nemlig at sende Danmark i krig. Den beslutning blev truffet med det snævrest tænkelige flertal på et grundlag, som mildest talt må siges at være uantageligt. Og derfor så må man sige, at denne diskussion om blokpolitik, den er meget interessant. Fordi I har nemlig forlig.
bindende forlig på en række områder. Nu siger Lars Barfod, at regeringen siger, hvad det er for en politik, den gerne vil føre, og den politik vil den føre efter valget. Regeringen har forlig med Pia Kjærsgaard på udlændingeområdet. Og Pia Kjærsgaard siger, at det er forligsbrud, hvis regeringen gennemfører sit lille forslag om, at 60 familier må komme ud af asyllejre. Betyder det så, at Venstre og Konservative vil opsige forliget med Dansk Folkeparti på det her område for at kunne gennemføre sin politik, som faktisk jo er et tilløb, et meget lille, men dog et tilløb til en anstændig udlændingepolitik? Fordi så længe Pia Kjærsgaard siger, at det er omfattet af forliget, og hun er imod, fordi de skal blive siddende passivt i centrene, så kan regeringen ikke gøre noget, fordi der er forlig på området. Og derfor så skal vi jo vide nu, om regeringen vil skabe rum til, at det kan gennemføres, eller regeringen fortsat vil deponere al sin handlekraft over for asylansøgere hos Pia Kjærsgaard. Hvor vi går tilbage til den oprindelige talerliste, og Pia får ordet nu, og derefter er der et spørgsmål fra salen, og så kan Margrethe Vestager spørgsmål komme med ind i debatten. Når vi diskuterer klima, så kan jeg jo høre, at det konservative Folkeparti ikke har særlig store ambitioner. Når vi spørger FN og FN's forskere, hvad skal der ske i virkeligheden i de rige lande, hvis vi skal løse det her klimaproblem, så siger de internationale forskere, jeg ved godt, at regeringen ikke har så meget plus til, men de siger altså, at vi skal reducere vores CO2-udslip med 80% inden 2050. Og det gør vi ikke ved at have vedvarende energi på 30% i 2025. Desværre, det gør vi ikke. Jeg synes også, det er tankevækkende, at vi har en regering, der stadig får Bjørn Lomborg på finansloven. Udviklingsministeriet betaler hver eneste år penge til Bjørn Lomborg. Bjørn Lomborg siger jo meget klart, at klima, det er ikke noget problem. Vi skal hellere diskutere sundhed eller sådan noget. Og det jo, viser jo bare hele tiden, hvordan den her regering, jo, det vil gerne sige en masse ting, men man er altså bare nødt til at tjekke dem efter i bukserne, fordi at det er ikke altid det samme. Det er ikke altid rigtigt, det de går og siger. Og så synes jeg egentlig, vi skal vende tilbage til det, I spurgte om. Fordi der var en, der spurgte om, skal vi ikke have ambitioner for klimatopmødet i 2009? Jo, SF har store ambitioner. Derfor skal vi gøre noget ved trafikken. For trafikken er det problem i Danmark, hvor vi ikke har fået knækket kurven. Vi drøner alle sammen ud i biler. Og det næste, vi vil gøre med de her skattelettelser, regeringen sender efter den enkelte borger, det er, at vi køber en bil mere. Det får altså ikke biltrafikken i Danmark til at falde. Det gør den derimod, hvis vi gør det lækkert, billigt og nemt at komme en kollektiv trafik. Det kræver, at toget kører til tiden, når man ikke skal vente halvanden time. Det kræver, at det ikke er voldsomt dyrt at køre med tog. SF har foreslået, at vi skal lave forsøg med at lave gratis tog. Vi har kunnet se på flyene, når man har gjort det, at det faktisk nærmest er billigere end at opkræve en billet, fordi man skal også have en mand siddende, når de skal opkræve billetter. Så svar til den dame, der sad herovre, eller kvinde, eller hvad det nu er, så er det SF var med til at kæmpe på det her taxametertilskud til den kollektive trafik. Vi gjorde, at man hver eneste år satte 200 millioner kroner af til at holde priserne nede på den kollektive trafik. Og det vil vi gøre igen, når vi kommer i regeringen med Radikale og Socialdemokrater. Det er uafhængige forskere, som har målt og vendt og drejet og boret og undersøgt frem og tilbage og op og ned, som siger fuldstændig entydigt, der er noget galt, og der skal gøres noget ved det. Og jeg tror, at den eneste grund til, at politikere så at sige, får noget ud af at tale om klima, det er, at I er optaget af det. Det er, at folk er optaget af det, og kan mærke, at der skal gøres noget ved det. Og det siger jo sådan set noget om, at vores demokrati det fungerer. At når der er et problem, som folk er optaget af, så vil politikere også gerne være med til at løse det. Og så kan vi diskutere ambitionsniveauet. Jeg synes, det er vigtigt, at der er meget høje ambitioner, fordi vi ved faktisk, hvad der skal til. Og noget af det, der skal til, det er også, at vi ved topmødet i 2009 kan sige, at Danmark har gjort sit. Danmark er et af de lande, der udleder allermest CO2. Vi bliver nødt til at vise, at det kan lade sig gøre at komme ned på et CO2-udslip, der er bæredygtigt. Og derfor skal vi have brintbiler, vi skal have hybridbiler, vi skal bruge elektricitet meget mere, vi skal satse helt anderledes ambitiøst i forhold til klima. Den bil, som jeg kører rundt i min kampagne, det er en hybridbil. Det er kun en svag begyndelse på,
hvor gode biler vi kan få. Og det hænger faktisk rigtig meget sammen med EU. Fordi EU stiller nemlig krav til, hvordan vores biler de skal være. Og de udfordringer, som jeg nævnte, blandt andet klimaudfordring, kan vi ikke på nogen måde løse, uden at EU er mindst lige så ambitiøs, som vi er i Danmark. Og den radikale klimapolitik, den er jo blandt andet inspireret af det niveau, som Angela Merkel ligger. Hun siger, prøv lige at høre her, vi skal op i et helt andet gear i en EU-samling, sådan at vi kan komme videre. Og derfor går det radikale Venstre varmt ind for reformtraktaten. Fordi vi tror, at den giver et stærkere demokrati, og så bliver vi bedre til at løse også de her klimating. Og vi synes, at politikerne skal godkende traktaten, selvfølgelig efter stor omhyggelig overvejelse, så vi kan få afstemninger om EU-forbeholdene. For så kan Danmark blive fuldt og helt medlem af EU, og så kan EU i højere grad være med til at løse de ting, som skal løses. Og noget af det, som skal løses, det er også det her bilproblem. Og vi synes ikke, at private skal køre rundt i biler for gule plader. Vi synes, at private skal køre rundt i miljørigtige biler, og derfor skal afgiften ned på den, og så skal den op på de biler, som har et meget, meget højt benzinforbrug. Og når det her hænger lidt sammen med vores velfærdsdiskussion, så er det fordi, når vi diskuterer det her om klima og måden, vi gør tingene på, så hænger det også sammen med den måde, vi lever med hinanden på. Og jeg tror, det er fuldstændig rigtigt, at velfærdsdiskussionen også handler om diskussion om, hvorfor er der så mange selvmord? Hvorfor er der stadig flere unge, som har spiseforstyrrelser, så de kan finde på at skære i sig selv? Det er bare ikke kun et offentligt velfærdsproblem. Det er også et velfærdsproblem, som handler om, hvordan har vi det med hinanden? Hvordan trækker vi på hinanden? Har vi ordentlige venskaber? Og bliver tingene tilrettelagt, sådan at vi kan gabe over det? Så derfor så er den diskussion den er meget spændende, men jeg tror ikke, den egner sig til kort indlæg i en paneldebat. Ja, tak. Fordi jeg har ikke hørt nogen heroppe sige noget som helst om danskerne. Jeg tror, det kom til at give et billede af, at danskerne er nogle mennesker som sådan og sådan og sådan. Men det var ikke det, der var spørgsmålet. Spørgsmålet var, er I villige til at få gennemført den politik, som statsministeren lancerede dagen før valget? Dagen før valget. Som i al beskedenhed gik ud på, at de 60 familier, som er allermest skadede, af ventetiden og passiviteten i de danske asylcentre, at de kan få lov til at bo på anden måde, når Pia Kjærsgaard siger, det er forligsbrud, og jeg er imod. Det var spørgsmålet. Så kan vi tage diskussioner om familiesammenføringen senere. Jeg synes stadigvæk, at det er et stort personligt indgreb at sige, hvem man må giftes med, og hvem man ikke må giftes med. Og jeg synes også, at det er tankevækkende, at I er villige til at ofre så mange danske statsborgere. Der er to par, der flytter til Sverige om dagen, fordi de ikke kan bo i Danmark med deres ægtefæller og børn. Men tilbage til spørgsmålet. Jeg synes, at folk skal have lov til at arbejde og uddanne sig. Også når de søger asyl. De åbenlyst grundløst, dem smider vi bare hjem igen. Sådan er det. Men prøv at droppe skræmmekampagnen og svar på spørgsmålet. Vil I have gennemført jeres politik, eller vil I fortsat lade den være deponeret på Pia Kjærsgaard? En super kort bemærkning fra Claus Hjort. Det er jo også noget underligt. Når vi fremsætter et forslag, så er det selvfølgelig, fordi vi gerne vil have det vedtaget. Ellers havde vi jo ikke fremsat det. Det er bedrag over for vælgerne, man forsøger for tredje gang ved at sige, hvis der kommer en anden regering, så strømmer det ind ved folk. Vi taler om at behandle anstændigt nogle hundrede mennesker, som er strandet her i landet, fordi deres eget land ikke bliver modtaget. Det er utroligt. Det er utroligt, at det skal fremstilles, som at nu laver vi en flygtningemagnet, og nu kommer menneskehandlerne lidt. Jamen, det er jo helt fantastisk, at man vil nedlade sig til at anvende den argumentationsteknik for at bevare magten. Hold! Det er både Margrethe, Pia og jeg har sagt, at får vi en regering, socialdemokratisk ledet med SF, radikale og andre til at støtte, ja, så sker der noget på alt, hvad der har med klima og miljø at gøre, som er gået i stå i de sidste 6 år. Det er meget klart, og det er også meget klart, at vi
Vi taler ikke om noget, politikere har grebet ud af luften, at det her er nødvendigt. Vi taler om, at det har hele tiden været 80% af alle videnskabsmænd, der vidste noget om, der mente, der skulle gøres meget mere. Nu er det vel 90-95%, så det er med at komme i gang, og det handler om, at det vi er ved at lave om på bilafgifter osv. osv., det er vi kun ved begyndelsen af. Vi skal præmiere vanvittigt meget mere de biler, der kan køre både 40, 50 og 60 km i timen, og ikke er så store og ikke har gule plader, og vi skal gå den anden vej med de andre. Vi skal gøre meget mere for kollektiv trafik, både at det bliver billigere, og det bliver mere regelmæssigt ankommende og hyppigere ankommende. Helt konkret, så er de tre partier, jeg nævner her, jo enige om, at vi skal nedsætte takster for kollektiv trafik. Vores forslag er meget præcist, der er blevet nævnt et kort, der kostede 420, det skal koste 315 efter valget, så enkelt er det. Det har vi foreslået for længe siden, og det skal finansieres af de penge, vi sparer ved ikke at uddele regeringens skattelettelse, så vi også fortæller, hvor pengene skal komme fra. Med hensyn til EU, bare at sige, at alt det, vi taler om omkring miljø, det er vigtigt, og det er vigtigt, at vi selv er overbeviste, når vi skal have klimatopmøde. Men hvis ikke vi kan få EU til at køre som den aktive kraft på verdensscenen i at gøre noget af det her, og dermed også presse amerikanere, kineser og indre osv. til at gøre noget, så bliver det hele jo ikke rigtigt gjort. Og derfor er EU-samarbejdet så vigtigt. Derfor er jeg 100% tilhænger af det. 100% tilhænger af at styrke det. 100% tilhænger af at komme af med forbeholdene, vi har i forhold til det. Og så var der det med velfærdsdefinitionen. Det er en meget lang diskussion. For mig er velfærd først og fremmest, at der er et ordentligt, nogenlunde lige samfund, lige muligheder, social sikkerhed og gratis adgang til sundhed, skole, børnehaver, stort set eller meget lidt betaling i forhold til, hvad det koster, og gratis ældreomsorg. Det skal vi sikre ved at sørge for, at der er arbejdskraft til at levere det. Og det kommer vi til at hente noget af arbejdskraften, dels ved at mobilisere de indvandrerkvinder, der endnu ikke er kommet i arbejde, de er gode, når det gælder omsorg for børn og syge og gamle, men vi kommer også til, det er vi allerede i gang med. Jeg vil gerne spørge sidste spørgsmål. Ja. Ja, det er der sidste. Jeg vil gerne spørge, hvad nogle ændringer, jeg tænker at gøre på pensions- og efterlønsområdet. Ja, se, der var et spørgsmål, eller et par spørgsmål, der direkte gik. Det er ikke særlig form for taletidsbegrænsning, vi gør her. Først og fremmest må man sige, at det radikale venstre gik ind i valgkampen med en meget klar mening. Vi pegede på Helle Thorning som forhandlingsleder, fordi det vi ønsker os, det er en regering, der er uafhængig af Dansk Folkeparti. Det er det, vi gerne vil have. Og vi tror, at en regering kan lave et bredt samarbejde i Folketinget, fordi vi mener, at der er behov for bredt samarbejde. Der er ikke brug for blokpolitik. Det er klart, at det kan være, at I vil det anderledes. Det kan være, at vælgerne stemmer sådan, at der ikke bliver mulighed for at lave sådan et flertal. Så er det klart, at så vi selvfølgelig prøvet af i valgkampen. Jamen, er der så andre muligheder for, at vi kan få det, vi så gerne vil have, nemlig en regering, der er uafhængig af Dansk Folkeparti? Vi har spillet ud i forhold til ulandsbistand. Hvad siger Venstre? Venstre siger nej. Vi har spillet ud i forhold til en grøn skattereform med højere skat på forurening og lavere skat på arbejde. Venstre siger nej. Vi har spillet ud med en politik, som giver bare nogenlunde tålelige forhold for de mennesker, der søger asyl i Danmark, inden de enten skal rejse hjem eller skal integreres i Danmark. Hvad siger Venstre? Venstre siger nej. Og derfor må jeg jo sige her i sidste uge af valgkampen, det er meget klart, hvad vælgerne skal tage stilling til. Vælgerne skal tage stilling til, om vi skal fortsætte med VKO og med Ny Alliance lukket ind af en eller anden blå bagdør i den blok, eller om man skal betro det radikale venstre i samarbejde med Socialdemokraterne og lave en regering, der kan samarbejde bredt. Det er det, vælgerne skal tage stilling til. Fordi der er politiske grunde, fordi vi vil en anden politik på klima, på tillid, på en anstændig udlændingepolitik. Og det er short and sweet, hvad den sidste uge skal handle om. Bøde 2, replikker, et replik fra Margrethe Vestager og en fra Pia Olsen
Jeg vil sige, sådan ser jeg det sådan set også. Jeg har også hørt, at konservative i modsætning til Venstre kan se, at Danmark som et af verdens rigeste lande kan mere i forhold til udviklingsbistand. Jeg hører også konservative, som er meget ambitiøse i forhold til klimaet, fordi der er jo forskel på partierne også der. Og jeg synes også, at det virkelig er rosværdigt, når du her meget klart i dag siger, at Pia Kærsgaard skal høre, at konservative i hvert fald har tænkt sig at sørge for, at den politik bliver gennemført. Der er bare en forskel mellem V og K her. Og radikale mandater kommer selvfølgelig til at samarbejde, og jeg håber sandelig meget, at konservative kan stå inde for den linje, som er lagt, hvor man jo fra første dag meldte ud, at man gik til valg som sig selv og som konservative. Det synes jeg sådan set er noget af det mest positive, der er sket i den her valgkamp, det er, at vi kan se et konservativt folkeparti, som vil noget andet og mere, end det Venstre vil. Så går vi ind i vores sidste femte minut. Vi har 5-6. Så rejser ud. Tager en uddannelse i et andet land. Og er så let sindige, at de forelsker jer. Det sker jo faktisk, når man er ude at rejse. Sig så vel, for eksempel er i USA. Og forelsker jeg en, gifter jeg med vedkommende, får nogle børn. Og en eller anden dag siger, ej, det kunne egentlig være fedt at tage tilbage til Danmark. Jeg vil da gerne vise min mand og mine børn det land, jeg kommer fra. Så har I ikke muligheden i dag. Det har den her regering sørget for. Hvis I gerne vil ændre den dagsorden, så skal I også vælge en ny regering. De hænder, der var oppe, der ikke fik lejlighed til også at spørge. Men en god diskussion, hvor miljøet har spillet en meget stor rolle. Og jeg er sådan ligesom Pia ikke så meget i tvivl om Connie Hedegaards gode hensigter. Problemet er, at hun sidder i en regering, hvor hun er blevet verdensmester i genbrug, nemlig genbrug af de samme penge 100 gange. Det gør, at der ikke bliver gjort nok på området. Der er for mange ord for lidt handling. Vi har talt om vedvarende energi. Det skal løftes meget mere, end regeringen lægger op til, vi har sagt, fra 15-45%. Og vi har talt om de nødvendige, meget massive investeringer i kollektiv trafik og en helt anden afgiftspolitik på bilerne. Så bliver der stillet spørgsmål om pension og efterløn. Det har vi jo sådan set forholdt os til bredt i Folketinget. Nemlig, at det vi går i gang med i løbet af nogle år, det er, at i takt med, at danskerne bliver sundere, lever længere, så forhøjer vi stille og roligt pensions- og efterlønsalderen. Fordi vi kan jo ikke, det er alle jo sådan set enige om, vi kan ikke indrette et samfund, hvor I heldigvis har udsigt til at leve til 90, på en måde, så vi kun skal arbejde med den korte tid mellem, at studierne sluttes i 30-årsalderen og efterlønnen starter i 60-årsalderen. Det kan ikke lade sig gøre. Så vi er nødt til at se for os, at vi laver om på vores adfærd der. Mere kan jeg ikke nå, bortset fra tre ting til stikord til sidst. Vi har ikke snakket nært så meget udenrigspolitik, som jeg gerne ville. Det kan I snakke med mig om, hvis I har en G3-telefon, så kan I ringe 88 30 60 50 og sige jeres mening og diskutere med mig der. I kan i øvrigt se bredere, hvad jeg gerne ville have sagt, også på min hjemmeside lykketoft.dk. Tak til forsamlingen for en pragtfuld debat. Når der nu er så mange af jer, der gerne vil have en anden regering, den eneste helt sikre vej, det er et stærkt Socialdemokrati. Tak for det. Jeg tror ikke, man skal stanse en politisk debat. Jeg tror, man skal fortsætte en politisk debat. Og i det radikale Venstre, der har vi lavet noget, som vi kalder for radikale net. Det er en parallel til MySpace eller Facebook eller hvor I ellers er. Og det vil sige, der kan I gå ind, uanset om I er medlemmer eller I bare er interesseret, oprette jer en profil, stille spørgsmål, deltage i debatten. I kan få svar fra mig, I kan få svar fra andre. Jeg siger jer, der bliver gået til den derinde, der bliver stillet alle mulige kritiske spørgsmål. www.radikale.net. Velkommen til fortsat politisk diskussion. Tusind tak for i dag.